Lige nu er der intet bedre sted at være end lige her. Her er der intet, du skal nå eller gøre. Andet end bare at lytte. Inden vi begynder rejsen, så find et sted, hvor du kan være helt i ro og relativt uforstyrret. Du kan enten sidde eller ligge ned. Det vigtigste er, at du føler dig godt tilpas. Gennem denne session vil du have muligheden for at slippe speederen lidt fra dagens tempo og synke ind i en dybere kontakt med dig selv. Rejse fra hovedet ned i kroppen, fra bekymring og stress til tillid og indre styrke. Og sammen vil vi gøre dig helt klar til at tune ind på din højeste, mest magiske tidslinje. Tillad dig selv at give slip, og ved, at det her er ikke noget, du skal prøve at gøre. Det, du lytter med, er nok i sig selv. Så når du er klar, lad os begynde. Forestil dig, at du går langsomt fremad på en asfalteret vej under en mørk, regntung himmel med en sort paraply i hånden. Du kigger op gennem de grå skyer, men solen er ingen steder at få øje på. Regnen siler ned omkring dig, møder paraplyens buede stof, som skaber blide, rytmiske, nærmest shamanistiske trommelyde. Hver dråbe mod stoffet minder dig om dine tanker, konstant bevægelse, en samtale mellem regnen og dit sind. Hvad end du går og tænker på, og hvad der foregår inde i dig, hvad du stadig holder fast i, hvilke spørgsmål du ønsker at få besvaret. Så bare vid, at alt er præcis som det skal være, og at du er tryg og sikker her under din paraply. Du mærker måske, at din krop føles tung, ligesom luften omkring dig, der er fuld af vand. Uanset hvad du føler, så ved du, at det er okay. Og du kan give dig selv lov til at være præcis som du er i det her moment. Flyt nu dit fokus til din vejrtrækning og giv dig selv et øjeblik til at observere dine tankers samtale med regnen. Hver en tanke, som opstår, lad du passere uden at holde fast i noget. Du behøver blot at betragte den helt neutralt. Og med din vejrtrækning, lad du den glide naturligt videre med din udånding. Tag en dyb vejrtrækning ind igennem næsen og pust roligt ud igennem munden. Og en gang til.
Tag en dyb, naturlig vejrtrækning. Og giv nu fuldkommen slip, som du puster ud igennem munden. Når du trækker vejret dybt ind på den her måde, henter du ren, fornyet energi ind i dig. Når du ånder ud, skubber du stress og bekymringer ud i luften som en tyk, askegrå røgsky, der let fordamper og transformerer sig ind til heling og kærlighed til alle mennesker på alle tidspunkter igennem alle dimensioner. Du står nu her på vejen, helt tryg under din paraply. Alligevel mærker du regnen mod din hud. Hver dråbe føles kølig, og hver eneste af dem får dig til at synke en lille smule dybere ind i dig selv. Og du kan nu mærke dit hjerte slå roligere i takt med regndråberne. Og hver takt i trommen på paraplyen er en påmindelse om, at du er her lige nu, levende i dette øjeblik. Måske bemærker du, at din krop, der startede tungt, langsomt begynder at føles lettere med hvert åndedræt, mens regnen fejer igennem dit sind og efterlader rene vandpytter af klarhed. Efterhånden som tiden passerer, forandrer scenen sig blidt. Skyerne begynder langsomt at lette, lige så ubemærket som din egen åndedræts rytme. Regnen bliver mere tys og sparsom. Færre dråber rammer nu jorden og paraplyen. Du kigger frem og får øje på en lysning i horisonten. Et svagt gyldent bånd, der bryder gennem de grå skyer. Et gentagende ekko af sjælefred spreder sig i dig ved synet af lyset. Det virker som om solen venter lige om hjørnet. Pludselig kan du høre en dyb, langtonet klang fra en syngeskål et sted i det fjerne. Lyden trænger igennem regnen og bryder de sidste grå lag. Med dette skift føler du et lille glimt af varme omkring dit hjerte. Det er som om al din indre styrke begynder at skinne igennem. Og som om alle dine sanser pludselig vågner op. Du kan høre kald fra fugle i det fjerne, dufte den mørke, fugtige asfalt, og måske fornemme et nært, forestående solstrejf på din hud. I dette magiske øjeblik krydser du en usynlig grænse. Regnen bliver til lys, og hver tone fra syngeskålen fører dig videre ind på din højeste tidslinje. Solen bryder nu helt igennem skyerne foran dig og maler verden i gyldne nuancer. Du mærker straks varmen, en dejlig, mild varme, der fylder dig med ny energi. Træernes blade bliver lysegrønne i det skarpe lys, og alle lyde omkring dig virker klare, nærværende og fulde af power.
Solstrålerne skinner på dine øjenlåg, fylder dine lunger med den varme, friske luft. Alt omkring dig føles åbent og muligt. Hver celle i din krop begynder nu også at gløde i dette nye lys, og en varm taknemmelighed spirer frem i dit hjerte. Du føler dig dybt taknemmelig for regnen, for læringen, for alt det, der har ledt dig til at stå her i dag. Regnen, som du nu ser med nye øjne, gør dig stærkere, former dig, viser dig, hvad du i virkeligheden er i stand til, og minder dig om dit uendelige potentiale. Forestil dig et varmt, gyldent lys, der strømmer ud fra dit hjerte og fylder hele din krop med godhed og healing. Du træder nu ind på din højeste tidslinje, hvor tillid og kærlighed strømmer frit, hvor hvert skridt du tager er fyldt med flow. Du stoler fuldt ud på dig selv og på din rejse. Universet leder dig på præcis den sti, der er bedst for dig, selv når du ikke kan se hele vejen foran dig, eller kender alle svarene på forhånd. Hold fast i den her følelse af tillid og lethed. Kærligheden, du har fundet til dig selv, breder sig nu fra dit hjerte ud i hver en celle af din krop. Og minder dig om, at du aldrig har været alene. Måske kan du spejle dig i en rolig sø, fyldt med sol, og se den bedste udgave af dig selv smile tilbage. Din indre styrke er klarere nu. Som Helligånden, der spreder sine vinger af lys og flyver mod en blå himmel. Din højeste tidslinje er her lige nu. Du står på den med et åbent sind og et åbent hjerte. Hver gang du trækker vejret her, bliver du mere og mere sikker på, at denne dybe ro og glæde vil følge dig ind i de kommende dage, uger og måneder. Du er nu helten af din egen historie og lever et liv, et eventyr, som er værdigt og værd at udforske. Fra nu af vil du være i konstant og bevidst kontakt med dit indre lys, din sjæl og det formål, du er kommet her på jorden for at udleve. Når verden igen føles tung, vil du minde dig selv om dansen mellem regnen og solen. Og stille vinde sindet tilbage til klarhed og tillid. Hver en beslutning, du vil tage efter denne session, føles tydelig, for du kender din vej. Og hver en handling, du tager, vil bringe dig flere succeser og mere tilfredsstillelse i dit liv. Der er ingen hast med at vågne op fra denne tilstand af hypnose. Du er fri til blot at blive her i dette tidsløse øjeblik, mens du ligger trygt og roligt og nyder din væren.
Nyder stilheden og dette åbne, fredfyldte rum omkring dig. Du kan bare være åben og til stede i lyset. For du ved instinktivt, at alt er præcis som det skal være, og at du allerede har alt hvad du behøver for at stå i din sandhed og triumfere. Tak fordi du lyttede med. Namaste.